Klokken den er blevet 6, og vi er vågnet op til endnu en smuk morgen. Vinden den er vendt, og til gengæld er der stort set ikke noget af den. Og det skal der ikke være her hele formiddagen. Og så skal den gå lidt i syd, som er den retning, den er faktisk allerede er i. Det der er. Vi har gjort klar til at sejle. Vi skal tænde motoren. Vi er løbet fuldstændig tør for strøm. Den kunne simpelthen ikke følge med, når køleskabet kørte, og når det var så varmt. Så nu skal vi have noget strøm på batterierne. Vi skal bruge strøm også til at hive ankeret op. Planen det er at tænde motoren. Så sejler jeg ind og henter bøjen derude på vores agterfortøjning. Og så afleverer jeg den, og så sejler jeg ind igen. Og så finder jeg os fri, og så driver vi stille og roligt frem, så hænger vi i ankeret, mens Sasha, hun hiver, fortøjningen ind. Der var en, der spurgte os om, hvor lang skal man egentlig lave sådan en fortøjning. Ja, man skal lave den så lang, at jeg vil hellere sige, at du skal lave den så kort, at du ikke tør gå tættere på land. Det er nok det, der er smart. Og det er i det her tilfælde ret langt. Jeg tror, vi er ude. Ja, der er jo måske 30-40 meter ind til land her. Men det kan også være, at man skal have en, der er endnu længere. Det kommer an på, hvor meget, hvor dybt det er. Men lad os komme i gang og få lavet noget. Vi er jo bare en helt almindelig familie. Vi har job, huslån og bekymringer, men vi har også en båd. Og lige på den anden side af havnemolen, der venter eventyret. Det her er På tur med klanen. Vi sejler nu det sidste stykke ind mod Lysekilde, og på vej ind passerer vi jo den ene lille smukke fiskerby efter den anden med en lille bitte havn, hvor man har lyst til at sejle ind. Men jeg har en eller anden grund altid haft lyst til at komme til Lysekilde. Jeg ved ikke, hvorfor den står så klart for mig. Måske i gamle dage var der noget match race deroppe, og så tror jeg bare, at den ligesom kom på tavlen, at der var en by heroppe. Men nu har det bare været et mål for mig, at Lysekilde. Det er jo en stor by. Jeg ved ikke, om man kan se den bag ved mig. Ellers kan vi se den, når vi kommer tættere på. Og måske ikke så super charmerende, men vi har en mål derinde. Altså for det første, så skal vi have noget strøm på, noget vand på, og noget proviant. Men så har vi også noget af det vigtige.
Vi har årets mesterskab. Ikke årets mesterskab. Vi har årets klanmesterskab i minigolf, som skal afgøres. Og det er jo spændende. Klaas, han har givet op på forhånd, men lad os nu se. Altså, han bliver skrabber og skrabber. Jeg kommer ikke frivilligt til at, komme af med den guldmedalje. Vi ser, hvad der sker. Vi er ankommet til Lysekilde og fik faktisk en plads langskibs. En rigtig god plads. Og det er jo fordelen ved at køre, sejle så tidligt. Det er jo også, at så er der muligheden for at få en god plads, når man kommer frem. En lille hyggelig by faktisk ser det ud til. Sascha og jeg har fået afleveret en masse affald. Vi blev desværre nødt til at smide en masse mad ud, fordi vores køleskab stod af. På grund af, batteriet kunne ikke mere. Og det var afgørelsen. Nu bliver det lithium. Det bliver mit vinterprojekt at få det ombord. Og så derfor blev vi nødt til at smide en masse mad ud, på grund af det var blevet varmt. Og nu går Sascha og jeg op og kigger efter en bager. Det synes vi lige, vi kunne få lyst til. Vi har ikke så nu har vi jo ikke ret meget mad ombord, vi har. Så tænkte vi lige, det kunne være lidt hyggeligt og lækkert. Ja. Ja, siger hun. Og så bliver jeg selv nødt til at sige, at det her... nu er det ved at være et par måneder siden nærmest, føles det som, at vi sidst var ude rigtig at sejle sammen. Men den her tillægning her, spot on. Jeg ved godt, det bare er med den ene side, man skal lægge til, at det faktisk kun er lige 2 tovværk, man lige skal hægte i med det samme. Men det så godt ud, hvis jeg selv har siddet og kigget på det. Så jeg er lidt stolt af mig selv i dag. Det skal man også fejre, når der er noget, der går godt. Ja, det var det. Vi skal er du stolt af dig selv? Det var da meget lag til. Ja, men at det så godt ud. Vi skynder os lige over nu. Det er jo ikke første gang, vi besøger en kirke, når vi ankommer til en by. Og grunden til, at vi gør det, det er jo for det første, så er kirken som regel en af de smukkeste bygninger. Og den fortæller rigtig, rigtig meget om historien for selve byen. Altså har det været en rig by, har det været en fattig by, er det en gammel by eller en ny by. Og det er det, der trækker os ind i kirken, ikke? Og så kommer man ind i det her store, smukke rum, som nærmest er overvældende. Og man bliver sådan lidt andægtig og falder sådan lidt ned. Det kan vi godt lide. Det er jo nogle gange sådan, at når man mindst venter det, så kommer de gode overraskelser. Vi havde ingen forventninger til et Lysekilde, men vi blev mødt af en hyggelig og smuk by her midt i skærgården. Vi var blevet tvunget til at smide en masse mad ud, da batteriet løb tør for strøm ude på ankerpladsen, og her i Lysekilde var der gode muligheder for at få fyldt køleskabet op igen. Og så var der jo lige det med det årlige mesterskab i minigolf. Hvordan gik det egentlig? Jo, efter en hård og intens kamp vandt jeg en kneben sejr, stærkt forfulgt af Klaas og til sidst Sascha. Det er en sjov tradition, vi har fundet på, og vi går nok mere op i det, end vi lige vil indrømme. Dagen sluttede af med, at vi fulgte vandtanken op igen, for vi havde planer allerede tidligt næste morgen. Så siger jeg godmorgen her fra Lysekilde. Klokken den er lidt over 7, eller kvart over 7, 20 minutter over 7. Og vi gør allerede klar til at sejle. Vi skal meget kort tur i dag. 5 sømil ned til Guldholmen, som er blevet anbefalet af os af flere. Det skulle være så smukt dernede, så det skal vi da selvfølgelig ned og se. 5 sømil. Vi gider ikke engang og pakke fenderne væk. Dem lægger vi bare lige op på dækket. Fortøjningen er stadigvæk klar, så det bliver verdens korteste sejltur. Hvad tager det? 1,5 time, så er vi... så skulle vi gerne være fortøjet igen. Men lad os komme afsted. Lysekilde, det har længe stået som et mål, jeg gerne vil op og se. Og det var det her mål, som jeg egentlig ikke rigtig vidste noget som helst om.
Men det viser sig faktisk fra sin positive side. Jeg synes faktisk, det var en lille hyggelig by. Smuk skærgårdsby. Selvfølgelig altså en af de lidt større, hvilket gjorde, at der var indkøbsmuligheder, men faciliteterne i havnen var også virkelig lækre. Og så var det bare hyggeligt at rende rundt oppe i byen. Vi har ikke noget problem med at finde plads, fordi at, der er 200 gæstepladser derinde. Og vi fik vand på, og vi har fået strøm, og i bund og grund en super god oplevelse. Så men ligesom mange andre steder, så kan vi selvfølgelig godt anbefale det. Det er stort set ikke nogen steder, vi siger, at der skal ikke derhen. Dagen i dag, der har jeg lagt kursen ned mod Guldholmen. Det er 5 sømil eller 5,5 sømil. Og det betyder jo også, at Lysekilde, det var det nordligste punkt, vi kom. Så i dag begynder vi jo så småt vores tur hjem af. Det er godt nok ikke meget, men man kan så sige, jeg vil ikke sige, at ferien lakker mod enden, for det er alt for tidligt at sige nu. Men man kan så sige, at vi har vendt snuden hjem af, og så tager vi den i etaper. Indtil videre, der fortsætter det gode vejr. Det kan man så ikke se lige nu, fordi der er relativt mange skyer. Men de skulle forsvinde i løbet af dagen, og så skulle vi få en sindssygt varm dag. Så er vi ankommet til Guldholm Ham. Det er sådan en lille kanalhavn, og nu står vi på broen imellem de to øer. Og det du ser bag ved mig, eller det I ser bag ved mig, det er selve Guldholmen ø. Og det er der, hvor det skulle være det tættest befolkede område, man overhovedet har i Sverige. Så jeg vil skyde på, at det er hus på hus på hus nærmest. Nu skal vi ud og se det. Jeg tror i hvert fald ikke, der er nogen biler herude. Det her det er jo sådan et sted, hvor man sådan tænker, der kommer forhåbentlig ikke en bil. Og det gør der heller ikke, for der er ikke nogen biler på øen. Det er en af de 7, bilfri øer, som der faktisk er i hele området her omkring Orust og Tjørn. Vi går på opdagelse i de smalle stræder. Her er enhver kvadratmeter udnyttet, og der er ikke noget, der hedder lige gader. Hvis der har været plads til et hus, ja, så har man bygget et hus, uanset hvor klemt der har været. Man kan ikke gå mange meter, før man bliver nødt til at stå op og nyde den smukke idyl. På havnen, der vrimler det med mennesker, og man kan blive helt stresset af at se så mange mennesker, der har så travlt med at holde fri. Vi skal i hvert fald vende os til den store strøm af turister igen. Nu har vi jo sejlet rundt inde bag Tjørn og Orust i et stykke tid. Og her i de yderskær ser vi for alvor hovedfærdselsåren i den svenske skærgård. Vi ligger i båden og kigger på alle de både, der sejler forbi og tænker, nu må vi da have set samtlige både i hele Skandinavien sejle forbi. Jeg tror, det her det er et af de smukkeste steder, jeg har set længe. Der er ingen tvivl om, at jeg bedst kan lide at være ude på en ankerplads, ude i naturen. Gerne med nogle træer og sådan noget. Men den her by, den er sådan, at det er totalt sommeridyl over det hele. Der er ikke et sted, hvor du kigger, hvor der ikke er smukt, synes jeg. Og så ligger vi herude til havnen. Ja, det er sjovt nok, vi ligger i havnen. Og
Konstant er der både, der sejler forbi. Jeg tror, jeg har set 1 million både i dag. Det er ligesom, at alle Nordens både, de sejler forbi lige her. Så der sker noget hele tiden. Og ja, måske synes jeg faktisk også, at der sker noget hele tiden, uden det bliver for meget her. Det er godt nok et idyllisk sted, så jeg kan godt forstå, at der var mange, der har anbefalet os at tage os herhen, eller tage sejle herhen. I morgen, der går turen endnu mere sydpå. Om nogle dage, der kommer der noget vind fra syd af, og så er det klart, så vil vi gerne så langt sydpå, mens vi har vinden fra vest, og så vi kan udnytte vinden. Så jeg har lige plottet en tur herfra, og så til den ankerplads, jeg var tidligere ved Bjørkø. Det er en tur på 30 sømil, men fordi at vi vælger at sejle indenskærs, både fordi så er vi fri for bølgerne, men også fordi det er faktisk, altså så får vi en ret smuk sejlads, hvor der sker noget hele dagen. Men på grund af det her frem og tilbage, så de her 30 sømil, de resulterede i næsten 70 waypoints. Så dak. Jeg tror, der bliver noget at se på hele dagen i morgen. Så det bliver fedt. Og så lægger vi os ind til den her ankerplads og får en hyggelig dag ud af det. Vi har forladt Guldholm her klokken... vi sov længe i dag, fordi vi havde nogle naboer udenpå, og så ville vi ikke vække dem midt om natten for dem. Så jeg tror, at klokken den er ved at være 9, og vi sejler stille og roligt her afsted med motor indenskærs. Det er jo forholdsvis simpelt, det er jo bare lige ud. Kursen den er sat mod syd, og vinden den burde være i vest, men af en eller anden grund, så er den altså lige nu i syd. Men vi har gjort sejlene klar, så vi håber at på et eller andet tidspunkt i løbet af dagen, så kan vi få de sejl op. Lige her, hvor vi sejler nu, der er i hvert fald for smalt til, at man overhovedet kan krydse, så at have sejl på, det vil bare være spild af tid. Vi tøffer stille og roligt. Der er mange både her, hvor vi kommer til at sejle i dag. Ja, alt er godt. Endnu en dejlig dag. De lover en del sol. Der er lidt skyer. Svag vind. Sommerferie. Jamen, så er vi for sejl. Det går vildt stærkt. Det er 2,3 knop. Vi er ved at lave fartrekord i langsomhed. Men vi har slukket for motoren, og det er lige, hvad man har brug for i en ferie, når man er på en sejlbåd. Bare, som de siger her i Sverige, tag det helt lugnt, altså helt stille og roligt. Og lige nu, der er det så tidligt på dagen, at man faktisk bare nyder, at man kan være i solen, uden man føler, at man bliver brændt af. Jeg har dog kapituleret og også købt mig en bøllehat, for jeg kunne mærke, at min pande den bliver ved med at blive, det ved jeg ikke, hvad man skal kalde det, hummerrød. Så nu er jeg kapituleret også til en rærlig bøllehat, men det virker jo. Vi har opgivet sejlet, i hvert fald indtil videre for en kort bemærkning. Vinden den er helt skør herinde indenskærs. Altså selvom den burde være i vest og være 2-4 meter i sekundet, ikke? Men så herinde mellem skærene, så er den i syd, og vi skal direkte mod syd. Så det er helt håbløst at have sejl på, så vi lavede ikke andet end at hejse dem og pille dem ned igen, og så sejle lidt for motor og sådan noget. Så nu holder vi lige en lille pause. Det skal jo også være... Færre skal være færre. Og det var det ikke til sidst.
I næste uge er på tur med Klan, fortsætter vi turen sydpå. Og selvom vi er på vej hjem af, er turen slet ikke slut endnu. Vi ses.